velkommen, Juliane Helge Hansen. I dag skal jeg lave endnu et afsnit af Music Monday. Jeg er ikke helt sikker på, at det kommer til at fungere, fordi at alle mine sange, undtagen én, der havde jeg ikke fundet noget cover af det. Så jeg vil lige se, om det fungerer, ellers så redigerer det, men så vil alle de originale sange og den ene coversang være linket ned i beskrivelsesboksen, selvfølgelig. Den første sang, det er den her gulddreng, som jo måske den er rigtig, rigtig kendt. Han er også kommet ud med den her sang, der hedder Model. Og den er bare mega, mega, mega god. Jeg hørte den så meget på min sommerferie. Jeg lå bare nede i poolen, og så hørte jeg det, fordi jeg købte deres Spotify Premium, så løb bare dernede. Det var så skønt. Så det har virkelig, virkelig været en stor glæde, at jeg havde købt det der Spotify Premium, hvor de har det der tilbud med 9 kroner 3 måneder eller sådan et eller andet. Så jeg er super, super glad for, så kunne jeg høre musik på vejen dernede og på vej hjem og dernede og sådan noget, uden internet. Så det var bare mega, mega lækkert. Men den sang er i hvert fald lige kommet her. Endnu en favorit, det er Pizza Gang, de ude med en ny sang, der hedder FBI. Og den synes jeg virkelig, virkelig er god. Men den selvfølgelig også komme her, hvis det fungerer. Men ellers så, ja. FBI, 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 damer lyder efter mig som FBI. Og så er City Boys, de er også ude med, okay, det vil være lidt tid siden, det kom ud i juni et eller andet tidspunkt, tror jeg. Men de har kommet ud med den her sang, der hedder Bill & Rihanna. Og den er så mega god. Jeg synes virkelig, den er god. Og jeg synes, det er så skønt, de har lavet noget på dansk, for det er derfor, de var med X-Factor i sangen. Den synes jeg virkelig, det var fedt, især der former, ikke? Den var virkelig, virkelig cool, de lavede. Så det synes jeg virkelig, det er fedt, de kom ud med en dansk sang. Og det er også rigtig glad for, fordi også en anden sang, der ikke kom ud endnu. Og det er også på dansk, og den er mega god. Og fordi jeg var her til MC Beach Party i lørdags, hvor de var at spille. Og der sagde de så, at den er hånd i hånd, det var sådan, kom ud som næste. Så det glæder mig utrolig meget til, for den er bare så god. Og så skal jeg faktisk svømme allerede igen på fredag, fordi de er jo med til at gå en koncert, og jeg så på at køre, fordi de kommer virkelig til Randers, så jeg var sådan, oh my god. Jeg er så stolt af det på en eller anden måde. Så det glæder mig utrolig, utrolig meget til. Jeg kan se, du bedre end de andre. Den sidste sang er det faktisk allerede. Det er Julius Moon, der har lavet den her sang, der hedder Camera. Og jeg synes, den er så god. Sådan virkelig elsker bare vibet i det, og jeg synes bare, det hele det er så skønt, og det er så cool, at det rocker bare på en eller anden måde. Jeg synes, det er så fedt. Og så synes jeg, det er lidt en sjov historie bag sangen. Fordi at den handler om telefonsex eller sådan eller noget. Men det har jeg faktisk hørt i sådan en type YouTube. Og det sagde de også i Christine Slotts video, hun lavede med dem ind under den der repeat sommerhit. Hvis I ikke har set det video, hvis I godt kunne tænke at se det, vil jeg lige være linket nedenunder. Men jeg synes virkelig, virkelig, det er nogle fede sanger. Det er nogle rigtig sommersange. Jeg bliver bare glad af dem på en eller anden måde. Hvis du godt kunne lide den her video, må huske at trykke like og subscribe, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Og så skal du huske, at du kan finde min Instagram, Facebook og Snapchat ned i beskrivelsesboksene. Og så skal I huske, at I kan nominere mig til Guldtuben, hvis I selvfølgelig har lyst til det, og hvis I synes, at jeg fortjener nominering selvfølgelig. Den hedder Årets Mest Lovende, med det er en YouTuber, der er under 15.000 subscriber, der kan nominere til den her pris. Og det ville bare betyde så utrolig, utrolig, utrolig meget for mig, hvis I har lyst til det. Jeg har faktisk allerede lavet en video om, men den sidder jeg igen, fordi jeg fortalte jer, at det ikke fungerede, og jeg kunne ikke filme, men så fik jeg til at du sådan 2 dage efter, at jeg lavede en video op, så jeg slettede den. Men det vil virkelig betyde utrolig, utrolig, utrolig meget for mig, hvis I vil, altså hvis I vil nominere mig til den. Selvfølgelig skal jeg kun nominere den, som jeg synes fortjener prisen. Men jeg vil i hvert fald lige have et link nedenunder til Guldtuben. Men ja, det er sådan set alt. Men så vil jeg bare have det rigtig, rigtig godt til, at vi ses igen. Og så, ja. Yeah.